journalistlinjen, der lærer man at skrive artikler, lærer at vinkle en artikel, lave nyheder, interview, ja. Gode råd til, hvordan man interviewer folk. Man lærer at lave portrætter, man lærer at møde folk, og ja... At være nysgerrig. Det er ret vigtigt. Ja, det var faktisk det første, vi fik at vide. Vær nysgerrig. Ja. Bliv sendt ud, find nogle mennesker, snak. Alle har et eller andet at fortælle, og hvis man spørger dem, så er de sgu egentlig tit klar på at sige et eller andet fedt, som man kan bruge. Og man bliver kastet ud i tingene. Det er ikke sådan noget med at bare sidde og kigge på hinanden. Vi skal ud og lave noget og møde nogen og og komme i gang med faget. Ja, så præcis. Man lærer ligesom at lave noget med håndværket og passe ud i tingene. Få det i hænderne. Man lærer ligesom sådan hele pakken omkring, hvordan man bliver journalist og hvad der er vigtigt. Også et rimelig fedt forløb, drømmeforløbet, hvor at man bliver klargjort til de prøver, der er på i hvert fald Journalisthøjskolen. Præcis. Både grammatisk og vidensparat og artikelparat og alting. Der har været rigtig mange gode ting ved at være her. Altså, jeg er for eksempel med nogle fra Journalisthøjskolen lige kommet hjem fra Jordan, hvor vi har været nede og mødt en hel masse mennesker, som har fortalt noget om menneskerettigheder i Jordan, og nogen, som arbejder med menneskerettigheder, og nogle journalister, som arbejder kritisk. Det var en helt vildt spændende tur, og det var fedt at få et indblik i en verden, som jeg ikke tror, jeg ville få et indblik i, hvis jeg bare selv var rejst afsted. Nej. Så det er også det, som højskolen kan. Den kan også åbne op for at se nogle ting i verden, og opleve nogle ting, som man ikke kan på egen hånd. Så vi har også været i Bruxelles. Vi har været i Bruxelles, interview danske EU-parlamentarikere, bare på journalistlinjen, tilrettelæggerne var også med. Og det skolen har et super fedt netværk. Vi får så mange på besøg hele tiden, som er vilde mennesker, journalister, som kommer og holder foredrag for os og fortæller om, hvordan det er at være journalist. Altså man får virkelig sådan en helt støbt oplevelse af, hvad journalistfaget går ud på. Det jeg vil huske bedst, det er sådan hele, ligesom vi snakkede om før, sådan den helt støbte oplevelse af at være her. Der er morgensamlinger, hvor at folk holder oplæg om sig selv. Der er foredrag, man spiser god mad, meget rigtig vigtigt. Rigtig god mad. Og husk på, at vi får vildt god mad. Ja. Man får en chance for at se verden, man får en chance for at møde en hel masse forskellige mennesker fra alle mulige forskellige steder. Man får en chance for at udvikle sig selv, altså alt det, som man får hele højskolepakken. Ja, præcis. Lejrbål og god mad og gode oplevelser og fester. Rigtig gode fester. Jeg tror helt klart, det jeg vil huske mest, det er måske det der med det sociale især, fordi det er så unikt, hvordan man kommer. Man kan komme med alle de her forestillinger, man måske også hørt folk fortælle, det er så fedt på højskole. Ja, præcis. Det bliver den vildeste tid og så videre, man så tænker, okay, fedt nok. Altså, man ved ikke helt i starten, hvad der sådan lige skal ske. Nej. Så lige pludselig, så langsomt, så kommer man ind i sådan en lille boble, hvor at man bare er sådan et helt lille samfund, man lever på den her skole. Og det er så fedt. Det er rigtig fedt. Altså, man bliver så tæt med folk, og altså, folk fra helt forskellige steder i landet, med helt andre interesser og andre baggrunde end ens selv, og man bliver bare så tætte, og det er ikke rigtigt til at beskrive, hvordan det føles. Prøv det. Virkelig, prøv det. Kom her. Kom på Valkilde. Det er for sygt. Ja, det er virkelig dejligt sted. Nej, ellers så bliver vi her bare. Ja, eller hvis I ikke kommer, så bliver vi her bare et ekstra år. Det kan vi godt.